Her vil jeg lige vise, hvordan I nemt får ændret størrelserne på jeres billeder, så de får de rigtige formater. Jeg bruger Photoshop, og I går simpelthen op og vælger værktøjet her, det er Crop Tool. Der kan I indstille den herop. Nu har jeg indstillet den. I skal for eksempel have et billede, der er 600 gange 600 pixel. Det her billede, det er rent faktisk ikke så stort. I kan se, at det er kun 400 i højden. Det vil sige, det er ikke godt at lave så stort, så kan I vælge at sige, at I skal kunne have det på 300 gange 300. I det her tilfælde vil jeg lave et underkategoribillede ud af det her. Det skal være 160 gange 160. Jeg stiller indstillingerne her. Og lige meget hvad jeg gør, så vil den firkant, jeg vælger, altid have den størrelse, jeg har skrevet heroppe i værktøjet. Så jeg har jo valgt crop værktøjet. Nu siger jeg, nu vil jeg lave et underkategoribillede. Jeg holder musen nede, trækker med musen. Her. Så kommer der en kant om, så kan jeg se, hvordan er billedet. Jeg kan så ændre lidt på, jeg vil godt have lidt mere med her. Nu synes jeg, den er god. Jeg klikker på Enter. Og whoopty, så har jeg et billede, der er 160 gange 160. Så nemt var det.